Så er vi snart klar med Vild med Dans finalen 2012. Men først nyhederne fra InNews. Nyhederne i aften med fokus på Google Street View og Google Maps. Flere borgere har i den seneste tid klaget over Googles såkaldte Google Maps og Google Street View. De mener, at deres privatliv bliver krænket. Altså, jeg synes simpelthen, det er for meget. Vi er en reporter ude for at tale med retsordfører for Liberal Alliances Ungdom for at høre, hvad han mener om sagen. Google Street View tager billeder fra offentlige steder ude på gaden, og det er jo lovligt ifølge dansk lov. Men Google Maps går ned i haverne og tager billeder, eller har billeder nede fra private haver. Hvad mener I så om det? Det er jo selvfølgelig et større problem, hvis man lige pludselig begynder at kunne se ind i folks baghave. Jeg mener, det er sådan, at man har mulighed for faktisk at få sløret sin ejendom, hvis man beder om det. Så Google yder faktisk den service. Så det lader til, at de selv har løst det problem, som man ellers skulle være nødt til, som man alternativt ville have reguleret. Jeg skulle lige finde ud af, hvor bygningerne lå og hvordan de så ud, og derfor så bruger jeg det dagligt. Jeg bruger det på min mobiltelefon. Så. Vores reporter har snakket med journalist Brian Fogh for at høre, hvad han har at sige til sagen. Altså som udgangspunkt, så synes jeg jo selv, at det er okay, at man tager billeder fra offentlig grundlag. Og så kan man altid begynde at diskutere lov og regler, hvor grænsen den går hen, men altså så er selvfølgelig nogle konkrete regler her hjemme i Danmark, som vi skal forholde os til. Og der kan man altid godt diskutere, om Google overholder de regler. Så synes jeg, der er en grænse for sådan rent etisk og moralsk, hvad man må og hvad man ikke må. Så du vil føle dig krænket, hvis andre folk... Det går for langt. Helt klart. Men jeg har jo også Facebook, så alle kan jo nærmest gå ind og se mit ansigt. Bare de skriver mit navn på Google eller så videre. Så altså, overhovedet ikke. Jeg synes overhovedet ikke, det er noget problem for mig. Hvis jeg vil være privat, så kan jeg gøre det inde bag min egen dør. Det var alt for nu. Vi er tilbage kl. 22.